Okay, okay. Jeg har trykket rematch. Okay. Bare. Thank God. I'm coming home to my brother. Oh, hej folkens! Jo, nej, Peter. Nej, folkens. Oh, hej. Velkommen tilbage til jeres allesammens yndlingsspil. Jeres yndlingsfar, jeres yndlingsbaby, velkommen til. Hvem er din fader? Velkommen tilbage til. Hvem er din fader? Ja, lige præcis. Det nye reality-program. Præcis, du har lavet den der fine tophat og monokle, så det for nu er det, hvem er din fader? Oh my god, jeg tænker bare, hvor lang tid siden er det ikke lige, da vi sidst har spillet det her? Og der er så mange, der har efterspurgt det, nu gør vi det endelig! Alt for lang tid. Det er sindssygt lang tid siden, vi spillede. Jeg har savnet så meget, jeg vandt baby, jeg tror ikke, I forstår det. Du har savnet mig, baby, Der kom den der puttelud, der betyder, at hun er efter den. Hvorfor ligger der smør? Så, hvad hvis babyen glider i det? Hvorfor bliver du sort? Du bliver sort! You butter on baby! Hvordan fungerer det? You've been buttered up, står der. Okay, jamen nu er jeg åbenbart blevet besmørret. Så du kan smøre din baby? Robin, hvorfor vil du smøre? Slip mig! Jeg finder mig ikke i det her. Jeg tænker bare at ringe til kommunen og alt muligt. Hvorfor har du låst kabinetterne? Man kan da heller ikke få lov til at lave noget som helst, der er sjovt. Jeg skal have børnesikret, jo. Ja, børnesikret. Jeg skal give dig børnesikret. Du skal da... Your knife slips through your buttery fingers. Du kan ikke holde kniv! Var det okay? Jeg hader alting. Hvordan åbner man overhovedet den her dør? Far, men baby, du skal da ikke have ting. Okay, baby, skal vi ud og tage et lille bad? Ja, kom så. Ud af bad. Oh my god, jeg kan ikke få den her igen. Den der. Den ser ikke særlig sikkert ud. Er det her vinterbadning? Fader, slip mig. Sådan der. Nu er det fint. Okay. Far, kan du prøve at forklare mig en anden ting? Hvorfor sneer de i, like, midten af juli? Og imens du svarer på det, så tager jeg lige en ny dukker. Nej, slip mig! Det er fordi, det er juli. Har du fået lov til det her? Prøv nu at høre her. Vi er midt i en MeToo-periode. Og hvis det er, at du rører mig uden at have fået lov, så lad mig bare sige til dig, at du får problemer. Så, kan du huske den her, fader? Så! Det er min bil! Så, kan du huske den? Hvorfor har du taget min bil, Robin? Jeg tror ikke, du forstår, hvor lang tid det er, at jeg har sparet op til den der. Hvor våger du? Robin, bil er ikke curlingforældre. Hvordan holder du både bilen og mig? Det er så... Jeg havde alting. Og hvad sker der med solen? Ser du det? Hvorfor kan jeg dy det? Oh my god. Og oh godt, det er spillet forfærdeligt. Guys. Oh my god. Men det her spil er blevet værre med tiden. Det bliver aldrig bedre. Jeg har savnet, hvor broken det er. Lad man lukke døren op i hovedet på mig. Det går ondt. Nu får du sådan en spand i hovedet. Hvorfor er der også med de her kabinetter? Nej. Det var ikke lukket. Hey, lad os fast! Åh nej. Ej, far. Det ligner, at du har brug for VVS-manden, fordi det drypper inde i stuen. Vi har et leak. Oh my god! Så! Jeg elsker den her babygear. Er det sæbe? Er det pinch? Min yndlings! Så, okay. Så han sagde stuen. Det var sådan, at sige en sæbe, når der går i badeværelset. Jeg kan ikke se ham nogen steder. Du er også i stuen! Hvem vil gå i badeværelset? Ja, det ville jo være en skam, hvis der babyen havde fundet babynøglen, og derfor kunne åbne op for en af kabinetterne. Eller krebinetterne, som man også kan kalde det. Krimbulerende. Jeg tænker, efter det, der vil jeg gerne lige tage et hurtigt lille bad. Så bader vi, drengene. Åh, nej. Nej! Hvad skal du til for? Der står Stanley her støjt. Hvorfor hedder du Stanley? Hvorfor hater du Stanley? Hvorfor har du fået sådan et dårligt navn? Why are you Stanley? Robin, kan du forklare mig, hvorfor... Hvad? Nu bliver jeg lilla. Hvorfor gik jeg på at være grund til at være... Den er lilla. Ikke han er lilla, hun er lilla, den er lilla. Den er lilla. Oh my god. Okay, mom should be home by 4. Okay, søde be... Hvad skal jeg kalde jer for? Hvad? Nej, nu har vi en kat! Har vi en kat? Ja, vi har en kat. Kom herned og se den dernede i stuen. Okay. Jeg vil se katten! Bare vent til det bait. Hvad hvis det er bait? Det er så meget. Det er noget, han siger fra Nader. Hvad var det for en genvej? Far, jeg møder dig. Vi kan se Pet Kitty! Damn! Jeg skal have opmærksomhed. Okay, nu har jeg candle, åbenbart. Nej, ikke så lille som. Damn! Prøv at se den søde kat her. Jeg kan skubbe den. Det kan du også. Jeg er bare ligeglad. Robin, vil du ikke... Jeg tager lige den der kniv derfra dig. Den må du helst ikke. Okay? Use knife on glass table. Nej!
Could we not? Hey, could we, yes? Har du ikke lige lyst til... Nej, appelsin, lad være med det. Lad være med det. Nej! Lad være med det. Jo, vi bytter lige. Du får appelsin, jeg får kniven. Det lyder som en god byttehandel. Jeg vil lige være stab dig. Lad være med det. Okay, hop. Lad være. You snipe on baby. Nej! Okay, sådan der. Der må du komme ned. Så. Okay, jeg slipper dig. Sådan der. Okay. Og her har vi din. Ew, hvad skal man den knasende lyd? Nej. Lad være med det. Min yndlings. Lad være med det. Nej, den der baby, det må du ikke få. Nej, jo, kom nu! Kom, vi skal udenfor. Vi skal nyde det gode vejr. Nej, det er ikke godt vejr, det er mega ulækkert. Hvad er sort? Hvorfor er alt sort? Hvad? Oj, du er speedy. Lad være med det. Luk døren. Nej, jeg lukker mig selv ud. Åh, okay. Oh, det er sødt. Hej, Kat. Jeg holder øje med dig. Det er sådan, det her det er den bedste opdatering. Hvorfor mister du liv? Lad være med det. Her, Robin, du får en banan. Nej, jeg vil ikke have en banan. Det er sådan set ligegyldigt. Du får bananen, om det er, du gerne vil have den eller ej. Nej, lad være med den! Det er mine batterier. Far spiser batterierne. Du skal, nej, kan jeg ikke nyk det der batteri der, sådan, så jeg kan spise ting? Det er et godt sted at gemme sig, det der sisk. Det er rigtig godt. Gemmer du dig en spand eller hvad? Værsgo. Lad dig her! Okay, jeg måske ikke gemme sig alligevel. Hvad er det, du spiser? Jeg kigger væk i 2 sekunder, og så æder du igen din æddolk, mand. Lad være! Du skal ikke ind i ovnen, okay? Åh, men det er en fin sauna. Det er så dejligt derinde. Værsgo, du må... Prøv nu, der er masser af lort og gafle herinde. Lad, Robin, grab fork, sådan der. Nu er det min fork. Use fork on baby. Nej! Use fork on baby. Hvorfor spørg spillet, om jeg gerne vil bruge en gaffel på baby? Det er noget du faste. Vil du gerne have den major rare, eller vil du gerne have en gymsteak? Nej, du tog den! Selvfølgelig tog jeg den. Du skal ikke have en gaffel. Har du nogen... Jeg ved godt, hvad det er, du tænker at gøre, hvis du får en gaffel. Men hvad? Hvorfor kan du gennem airbenden? Nå, okay. Kan man ikke? Her, du får en lampe. Værsgo. Bump! Oh. Får du ånd? Bump! Her er der snacks, huske. Kan jeg samle sofaen om? Se, det kunne man da i fortiden. Med snacks? Mmm. Ja. Nom. Med det chokolade. Sådan. Kan du ikke komme væk? Det. Hey! Får du også nok ramme i hovedet på dig? Oh my god. Jeg kigger væk i trus. Jeg får en pillet i hovedet. Baby wins. Har du ikke også lagt mærke til det der maleri der, som der er i køkkenet? Det er bare sådan en stor omgang salt. Er det det? Altså, jeg siger med de der bananer i stuen. Hvem har et maleri af salt? Du ved ikke, Så. Nej. Goddag, far. Så, nu skal vi lege. Er du klar? Du kan høre. Nu bliver du den nye Mozart. Så du tager så. Du har allerede tophatten og monoklen. Jeg kalder den her for The Root Sandstorm. Det bliver et hit. Ej, det var godt det der. Kan du ikke putte det på SoundCloud? Så kan alle høre det, så kan du blive kendt. Det skal alle på SoundCloud, det skal på Spotify. Nej! Det skal på Spotify. Lad grab pill, okay. Pilsy, nej! Lad nu vand! Jeg vil ikke med min grab pill. Du skal sove? Nej, jeg skal nok selv bestemme, om jeg skal sove. Baby skal putte sove. Lad så være med det der. Jeg finder mig ikke i det. Baby. Jeg skal ikke ned i legetøjsskuffen, er du dum? Lad være med at svare på det. Jeg synes, det her spil her, det er unfair. Hvorfor må du tage fat i mig, men baby må ikke tage fat i faren? Hvorfor? Det er så urealistisk. Okay, det er urealistisk. Igen. Jeg spiller i protest. Achievement unlocked child prodigy. Åh, er du en barn? Okay. Far, du står lige der, og så... Nej! Let me say! Robin, jeg tror, vi skal til at have noget mad nu. Giv slip. Jeg skal nok selv bestemme, om jeg gerne vil have mad, Mike. Hvorfor kan jeg ikke få lov til at... Jeg er ikke maden! Robin, jeg er ikke maden. Man kan jo putte en gaffel på dig. Hvorfor kan faren holde fast i barnet i så lang tid? Kom så ind i ovnen. Nej, jeg skal... Hvad siger du til mig? Du kan selv gå ind i ovnen, kan du? Ind i ovnen! Prøv at vi laver en aftale. Hvis du går ind i ovnen først, så går jeg ind i ovnen bagefter. Lad nu være! Ind i ovnen! Ind! Nej! Ind! Ind inside the oven! Jeg tror, jeg følte i går, ikke? Altså... Fork! Det er babyen i hvert fald! Du følte i går, du er ikke særlig gammel, okay? Use fork on dad. Okay. Hey, den er smart. Den kan vi bruge. Nej! Ikke slip! Det er sådan en dejlig ansvarlig far, søske. Det er godt, Monika ikke er kommet hjem endnu. Kan hun ikke se, hvad du er i gang med lige nu? Jeg riger. Du har selv min yndlings. Nå, du kan åbne indenfra. Har du tænkt bare at lukke mig fast anden? Ja, så kan jeg altså holde beskæftiget. Så skal du grab toasterplug. Sådan der. Men hvad? Man kan tage en toast? Man kan putte toasteren ind i... Kan man proppe den ind i...
Lad nu være, Gisle! Tror du, man kan prøve... Jeg har ikke lov til det her. Det er så... Vent. Tror du, man kan prøve toasteren i badet? Det er... Hvad skal der, hvis man gør det? Hvad? Hvordan? Jeg skal alle malerierne, de også bare flyver til siden, så snart det er, men de stikker der, ved det. Det værste, der er faktisk tæt på, mand. Det blev helt gennemstænkt. Oh, det blev well done. En well done baby. Jeg kan lide min bøf, som jeg kan lide min baby. Well done. Godt gennemstænkt. Sådan ordentligt gennemstænkt. Hvor finder du overhovedet den der lås, eller hvad pokker? Seriøst, jeg synes, du er lækker. Du klarer dig meget bedre, end jeg gør. Den ligger nogle gange i kassen. Hvad pokkers? Hvad pokkers? Okay, pokkers. Nu laver vi den farlige strategi, som der hedder. Ej, det ligner en rigtig fin ledning, det der. Hvad sker der, hvis du tager den? Nej. Hvor er I overhovedet henne? Hvorfor gemmer jeg jer ovenpå? Hvorfor er I ovenpå? Ja. Hallo? Hvor er I ovenpå? Hallo? Baby! Baby! Hvor er du, baby? Baby. Hi-ha-hu. Hi-ha-hu. Sexet. Jeg ligger. Dans lidt med mig. Kom så! Fyld ind i paden. Hvor er du henne? Valerien er faldet ned, så vi er nødt til at få fat i en VVS-mand, fordi der er utæt herinde. Hvor er I? Der er du! Din lille... Hvad laver du? Det er, fordi der er så koldt udenfor. Jeg vil bare gerne have varmen. Okay, kig på mig. Er det fordi, du gerne vil have en kylling? Vi kan godt lave en kylling til dig. Så kom med mig. Okay. Så kom jeg på en kylling. Kylling er godt. Du også godt. Ja, der er en lille forret. Det hedder skrald. Det har ikke noget mod. Det må du godt spise. Værsgo. Åh, sådan en snack. Åh, lækkert. Der går lang tid for, at der er Monika, hun er hjemme. Værsgo. Den kan du bare begynde på. Hvordan kom du overhovedet der op og tænde for det der? Nu skider vores husdyr. Det var ikke engang vidste, at det var, vi havde her i huset igen. Okay, hey, der er flere snacks. Putter vi den. Vil du gerne have den på resten eller ind i ovnen? Helst ind i ovnen. Lad den! Kan du have den? Poison! Helst ind i ovnen. Robin, vil du gerne have den der banan? Nej, banan er det sunde. Det er ulækkert. Okay, men da... Der er for mange kalorier i en banan. Nej! Lad være! Du skal spam-klik! Okay, jeg låser den. Nej! Se nu, du gør dig skred af det! Jamen, jeg prøver at lave en kylling til jer, men I bliver ved med... Okay, du vil godt være der. Bare lad være med at tage bad, okay? Okay, jeg kan også lige tage den der fra dig. Ja, det var bare, der skrev. Jo, her. Leg med lyset i stedet for. Værsgo. Ej, leg med lyset. Værsgo, der er en helt lys. Ja. Værsgo. Den ser okay ud. Okay. Nej, du er lige sådan døgnet. Jeg synes, at far har fået nogle sjove farver. Maybe. Værsgo. Hvad? Hey! Hey! Hvad laver du? Joink! Det var gemmeleje, du fandt os! Så! Nej! Du blev nødt til at gemme dig! Det går på dig! Ned i duen! Jeg synes, vandet ser lidt drabeligt ud. Okay! Hvad? Oh my god, du er hurtig! Og det er oxygen! Og du... Det er synd, ikke? Har du brug for at trække vejret? Are you choking? Du var ved det frosne! Åh! Far! Det her, det ender ikke godt der! Du bliver anklaget for barnet... For vold nu! Hvordan forklarer det nogensinde til Monika? Det er tredje gang, det her sker med vores børn. Hvorfor skider katten i baggrunden? Oh my god. Kan du ikke se, jeg sørger? Og nu skal musikken lige så sige, thank god, mommy's coming home soon. Yeah. Det er nice musik, de har fået. Prøv lige, okay, Sønneke. Kom her. Hvad er der, fædre? Vi daddy. Kom ind. Sønneke, jeg har noget at vise dig. Du kan ikke bare sige, kom ind. Hvor er du kom henne? Kom her. Baby, til start comment. Ja. Hen, det er så rigtig voksensnak, I skal have. Ja, er det her. Det? Vi skal have en ordentlig voksen. Åh, okay. Ja, nu du er altså lidt langsom. Hold da op. Undskyld, jeg skal lige trække vejret. Sådan der, så klar igen. Hvad så? Så. Kom hvad ind, du fra? Skal jeg lære dig omkring bierne og blomsterne? Ja. Godt, Sønneke. Nej. Jeg synes, det er yderst upassende her. Men jeg får en achievement for det. Ja. God undskyldning. Prøv at se her, far. Der er drinks herinde. Oh my god. Jeg elsker, du ved, sådan noget pre-party. Du ved, før det er, man skal i byen. Så lige sådan en omgang soap og noget window cleaner og noget bleach. Window clean. Og før det er, man tager i byen, så skal man selvfølgelig også lige tage et lille bitte bad. Åh, det er rigtigt. Man skal være ren, inden man tager ud i byen. Hvorfor står du bare og kigger på mig? Hvorfor kan jeg ikke tænde... Men hvad? Hvad? Okay. Tak for det, far. Hvordan? Den sidste person, der er nede i køkkenet, er et rødende æg. Nej, hvad? Hvordan? Jeg holdt dig. Du holder mig ikke på min skærm. Batterier, vil du gerne have nogen, far? What? Min yndlings. Må jeg ikke få noget skrald? Your daddy gives you a pill. Nej, jeg vil ikke have piller. Hey, du
få det. Nej, nu får jeg alt mit liv tilbage. Ja, lige præcis. Du bliver nødt til at spise orange. Du må ikke det der. Kom så, stå der. Giv slip. Sid på bordet. Giv slip. Okay. Hvorfor skal du være sådan her, når mor aldrig nogensinde er hjemme? Hva? Ja, altså, det er lige præcis derfor, mor ikke er hjemme, fordi du er en møgeunge. Men hvordan vil du have det, hvis det var, jeg fortalte mor, det er, at jeg spiser batterier og alt muligt andet, når det er meningen, at du skal passe på mig, var? Banan. Prøv at se. Min yndlingsspeech. Nej, giv slip. Hvorfor er det grund til, at Monica ikke er kommet hjem i de seneste 5 år? Ja. Nå, ja. Monica, hun skal ud og handle ind, men hun kom ikke tilbage efter 5 år. Ja, det er præcis. Det er problemet. Hvad? Grab fire extinguisher. Far, der er ild! Det ser lidt voldsomt ud. Ja, det er... Puha. Ej. Det er ligesom en ekstra deodorantspray, det her. Så. Det er en vild deodorantspray, hvad er det, du skal? Nej! Persona. Hvorfor drikker du... Hvorfor må jeg ikke drikke? Det er du alt for ung til. Du har så meget at lære endnu. Det er alt for ung. Godt. Er der en aldersgrænse for, hvor meget man må drikke? Lad være for! Så, værsgo. Sådan der, du fikst. Hvad? Er jeg fikset nu? Oh my god. Du er fikst. Giv slip. Giv slip, fader. Skal baby måske på toilettet? Jo, jeg skal på toilettet. Flyt dig. Ja, okay. Skal I baby i toilettet? Ja, i toilettet. Flyt dig. Yes. Sådan der. Så. Smukkede du dig. Okay, jeg fortæller det her til Monica. Nej, ikke slip, jeg er ved at dø! Lad være! Det er min mulighed! Oh my god. Robbe er den bedste daddy. Hvorfor kan jeg ikke sætte billedet til mig selv? Hvorfor okay, skulle du gå sætte ind til dig selv? Det er sådan en ting. Okay, baby, nu skal vi have en stak her. Så, kom så. Hvad dropper jeg dig? Prøv at sætte lille til mig, eller hvad? Hvordan kaster du dig ned? Nej, det må du vente, skal jeg lade være med. Nej! Use baby on baby. Hvad? Hvad? Use baby on baby. Ja, det må du vente, skal jeg være med. I heard you like baby, so be baby in your baby. Like a baby. Sådan der. Jeg tror, baby skal... Du slammer dig selv, mand. Jeg tror, baby skal have noget sundt at spise. Your daddy gives you an apple. Nej, lad være, jeg vil ikke have æble. Oh my god, jeg hader apple, far. Du ved, jeg foretrækker vinduer. Oh my god. Det ved jeg godt. Altså, vinduer. Nej. Jeg kan ikke pingviner. Det ser lidt varmt ud derinde. Lidt intens sauna, må jeg sige. Siske, er du sikker på, at du gerne vil have din baby gennemstegt? Hvad? Godt rigtigt! Jeg vandt! Kan du se? Oh my god. Yay! Hvem er fedt nogen på din egen story, hashtag du spiller med? Hashtag Robin er den bedste daddy. Jeg finder mig ikke i det her. Jeg vil have en rematch. Det bliver på min kanal. Okay, og folkens! Hvis I synes, jeg er den bedste daddy, så læg kæmpe like. Yes. Og hvis I vil se endnu mere Who's Your Daddy, især fordi vi har lavet monster meget Who's Your Daddy egentlig gennem tiden. Vi har en kæmpe playliste på begge kanaler. Vi har en kæmpe playliste, fordi at Robin Kaja-kanalen har en masse af det, og Robin Samse har en masse af det, så det er sådan, det ligger ud over det hele. Og selvfølgelig har Lasse også en masse af det. Så ved du hvad, nu hopper vi over til din kanal. Ja. Yes. Så jeg tror ikke, vi har så meget mere at sige, udover at sige rigtig, rigtig mange tak for, at I så med, folkens. Og ja. Bye-bye. Bye-bye.